Hallo, så alle sammen, og velkommen til episode med Kaptajn Cookie. Det er mig. Hvor vi spiller Deadcraft mappet i Left 4 Dead. Med zombier. Hvor vi så har tænkt os at gennemføre hele banen, plus at vise jer et skjult easter egg. Ja, jeg tænkte mig at gennemføre det. Jeg dør inden. Mange gange. Og han har aldrig nogensinde prøvet det, så... Nej, men jeg har prøvet lidt for det, så jeg skal nok dø et par gange. Sådan du har fandme bare chokolade og sodavand i tonsvis, altså, for helt vildt. Chokolade, det er gemt. Tror jeg, det er sådan omkring 5 dage eller sådan noget. Nå, det er et forklædt med bla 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 bla. Jeg vil se introen, den er over sådan videre. Den kan jeg ikke lide. Også i Crash Bandicoot mappet sådan, at hvis man bare taber det hele, så eksploderer alt, og så er man bare død. Eller springer! Blæh! Jeg kan godt lide, at det eksploderer. Det er der, hvor man lige der, man lige så alt eksploderer. Han flygter! Men, to sig. Wow. Hvorfor viste den ikke mine frames? Du har alt korrekt, ikke også? Det tror jeg. Du har, kan godt se det Minecraft-våben og alt det der. Ja. Og på det så jo, der er en diamantøkse, hvis du gerne vil have den. To sig. Jeg skal lige... Det skal jeg. Ja, så kører vi. Sådan der. Der er en økse derhen til dig. Åh, gå, gå, gå. Det er diamond. Mæh. Og så er der våben herinde, og et er du det? Hey man, that hurt! Then, no shit. Nice. Diamond armor, dude, sådan rent faktisk har en gold, en diamond hoe. Du er en diamond hoe. Nej, det er jeg faktisk ikke. Ja, er du ikke? Nej, det er jeg ikke. Jeg tror, jeg tager den her disk her. Slap af. Hvad er det for noget? Lol, du beskyttede mig. Det tror jeg ikke på. Two ninja. Sådan der, så spiller vi lige. Gør vi? Det er et arbejdsmusik her. Og det skal så lige siges, at Haunter, det er en slime, og Spitter, det er et skeleton, som vi så lige før. Og så kan jeg sådan lige vise jer hen ad vejen, hvad alle ting er. Og I flygter bare alle sammen fra mig. Han er min! Er der nogle waypoints? Ja, der var en cha-cha. Ja, sådan en anden sammen fik man. Tæt, rolig, vent på mig! Just saved your life. Just saved my life. Hvorfor har jeg en armor på? Det er dumt. Kan ikke lide. Hej. Nogle gange så tager de flere timer at dræbe. Nej. Og der er en snow golem. Du er en snow golem. Nej. Jeg synes. Det passer særlig godt, hvis jeg var... Hvis jeg blev født ned i helvede, så jeg nok allerede været død nu. Hej. Hej. Så er den død. Han no shit. Og det skal så også siges, at der er en masse prompte engelsk jys. Enderman. Enderman. Hvorhen? Hvad? Den er der. En enderman er en smukker. Pokkers. Det var da jeg fik ham. Og en spider er en jockey. Spider and jockey. Hvad er det, du sagde? Åh, au, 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 au. Overvejer at gøre det bare, fordi jeg skal videre. Jeg kan høre den, men jeg kan ikke se den. Og som jeg lige skulle til at sige, der er masser af berømte engelske YouTuber rundt omkring, så vi skal nok lige holde øje. Gå væk. Jeg kan ikke lide dig. Åh, der er en granat. Hvorfor skød jeg lige?
tror vi skal have. Hvor er du henne? Oh shit. Lol. Jeg fandt en spider. Hvor er du henne? Er jeg herinde? Okay, så du stiller og venter på os andre for helvede. Der, der var ikke, der er ikke engang noget, som helst kommer. Prøv at se, jeg fandt en spider. Og der er en Molotov cocktail derinde. Okay, du vil bare gerne videre. Jeg tror, der er noget heroppe. Det tror jeg ikke. Så gå væk med dig. Og der har vi ham, som alle sammen godt kan genkende. Hvad fanden er det? Det ved du godt. Oh shit. Nej, vil I gerne være med? Hey. Jeg synes stadig ikke diskutere, at den funktion til det, at de computerstyr, de også godt kunne tage midt i våben. Fandt du en boomer? I think he just found a boomer. Damn, boy. Jeg tror, de er døde. Au! Vent lige lidt. Tag den, Zoe. Held og lykke med at komme op nu. Wow, hvorfor er jeg så langsom? Vi efterlader. Det er fordi, du croucher. Ligesom i Minecraft. Ja. For at du ikke... okay. Jeg kunne også bare opdøde. Hvad er han? Han er død. Nu er han mere død. Hvad er det? Nå. No. Kommer du op? Okay. Hvad fanden skal sådan? Hvor er du henne? Bare gå derop til taget, ligesom du var før! Hvor i verden er den? Nå der! Hvad er herne, du skal huske at vente på os andre? Det er dig, der hoppede ned i regnfældet, fulgte efter mig. Jamen aldrig med det. Hvorfor crouch her? Det er fordi, du ikke vil falde ned. Ligesom det vil jeg ikke gerne. Damn! Skyder du lige den her af mig? Nu er jeg... Okay, nu er jeg bare seriøst ved at dø. Skynd dig! Nej! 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 Okay, næste gang så... Nej! Det kan du ikke mene, vel? Jeg er ikke noget heal ting. Golden Apple? Nej, der er jeg ikke. Har du brugt det? Nej. Men du må ikke få det. Jeg er død. Ja, men hvor er du henne? Gå op på taget der, hvor du var før. Ja, så skal jeg lige derop igen. Ja, det er simpelthen en meget, meget god idé. Hey, jeg kommer. I verdens hurtigste fart. Ja. Hvorfor skal jeg crouch? Det kan jeg ikke lige dø. Så skal du bare op på træet. Træet? Åh, oh, hvad er det for en lyd? Hop på den træ. Jeg er død. Ja, du skal læse. Er der noget, du har, jeg kan bruge? Der er et stykke TNT. Du er pænt død. Hvor satan da? Det var den, som har dræbt mig. Og der var den anden ting, som har dræbt mig. Ja, du må lægge død. Du må se. Okay. Just continue before they come. Jeg prøver at helbrede dig. Golden Apple er kun til dig selv, så... Nå, jeg kan ikke redde dig. Det er ærgerligt. Du skal bare fortsætte uden mig, og jeg vil bare sige, at det er nok en god idé bare at gå videre. Altså, du vil nok hoppe ned på den anden side af huset. Nå. Så bare igennem huset. Right der. Åh, du er det. Der er også noget brød derhen, som du godt kan få health af. Ja, ikke? Nedenunder, hvis du gerne vil det. Kan jeg åbne den her der? Gå, gå, gå. Ikke komme ind. De er lidt buggy.
prøver vi bare den her vej. Jamen, nå. Hvor skal vi hen? Og det var forresten Antfoden, der lå derinde. Jamen, jeg ved godt, hvem der ligger der. Jeg har set der med før, men hvor skal vi hen? Bare til venstre lige der. Og jeg sagde det også bare til dem sådan og ser med lige nu, så... Ja. Pas på. Der var en zombie. Nå, jeg er dernede! Save me! Min holdkammerat ikke også være så svært at gøre det i stedet for. Åh, shit. Au. Kom nu. Red ham nu. Okay, så er det bare mig. Charge! Get out, fuckro! Danke. NEJ! Og nu har jeg kun den her lortepistol her. Mæh. Jeg savner mit. Hvor er det der sne, mand? Det pisser den. Jeg fandt en deagle i stedet for. Eller en magnum, som de også hedder. Hvad er det? Armor. One shot up. Ah, det er coach. Kom nu ind. Og der var den pumpkin der, som jeg skal bruge. Vi går bare og redder din røg, mens du bare tænker på pumpkins. Tro mig, det er den, som vi skal bruge til stakket. Nå. Okay, jeg går ned. Gør det. Shit. Nej, jeg må ikke tage det. Tab den. Red mig for helvede. Jeg har kun min digelukke at gøre det. Så, hjælp mig dog. Hvad? Gå væk. Okay, lad os bare komme videre herfra. Tror jeg næsten. Prøv at se, hvad jeg har på hovedet. Jeg kan ikke se det. Du er ikke en Nå. Hej. For helvede, jeg har bare et eller andet med, at jeg skal dø. Den der. Det er auto. Nej, det er semi-auto. Tror jeg næsten. I need to get away. Hvad der var et apple til mig? Er det lidt? Hvorfor valgte du at tage den? Woohoo! Ah, okay. Oh. Det er bare dårligt, det der. Nå, okay, nej, det er fair nok. Jo. Jeg har snedt sig snorret brugt midt i våben. Du smed din væk fra starten af. Ja. Det er det der, de kan have added chainsaws til Minecraft-modder. Ja. Tror du ikke, du skal stoppe din optagelse og så fortsætte videre i et andet afsnit? Ja, tror næsten. Jeg kører det. Ulykkert. Ej, det er ulækkert at se på. Okay, vil jeg slutte den af lige nu? Hvorfor har du allerede åbnet døren? Jeg har ikke åbnet. Det havde du ikke. Det lød bare sådan. Thank you. Er vi klar? Tror jeg. Er vi det? Du går ikke efter mig. Du går efter mig. Have you seen my sword, my diamond sword. Au! Den kunne man også bare bede om at tige stille. Okay, jeg tror allerede, jeg har brug for, at jeg helbrede mig for, hvorfor jeg smed den. Jeg bliver ved med at smide den, uden nogen smidt skobånd. Ej, gå ud af dem! Jeg tror, vi har et problem her. Og der er også en smoker derinde. Thanks for nothing. Er det lige TNT? Det har jeg brug for.
Det vil jeg meget, meget gerne have. Videre! Jeg har lige brug for at noget. Okay. Danke, Bill. Så tjør vi. Og jeg kan allerede høre en ny en. Hvad? Og mærke den. Det. Jeg prøver bare ikke at prøve at gøre en din skydevideo lige nu. Og ja, jeg skal derover først. Lige meget hvad det kommer til at koste, men jeg skal derover først. Giv mig den der. Thank you. A for 2 våben. Yes. Og der kan jeg så også se den der A for det portal der. Og I for. Wow. Wow. Hvad er det? Fuck da. Okay, så har jeg en hver. Hvad er på den dame? Der er ikke bedre. Jeg kan godt lide, at han hele tiden helbreder mig. Så har vi alting det. Åh. Oh. Det var den forkerte. Must craft the TNT. And you get. Skal også craft den. Eller ligger den der. Okay. Husker jeg egentlig at holde leveren? Ja, husker du hvorfor den kan så jeg blive placeret. Nå, jeg skal sætte TNT'en først. Væk! Boom. Go, go, go. Okay, jeg tror, hvis jeg er nødt til at tage den her frem på det her, for nu bliver den bare zombie-indkaldet. Hvad? Jeg tror altså, det bedste, at du bliver her, indtil vi har nok været de fleste af zombierne. Get it off me, mand! Så op med dig. Nej, nej! Jeg stoler ikke på nogen af jer. Hej back. Næh. Oh shit, jeg har da ikke gang. 2 sekunder, jeg skal lige heal. Okay. Jamen, let me pass. Ja, det er godt set, Lewis. Okay, så er det lige nu, hvor vi skal teamwork'e i godt, for nu kommer vi nemlig til en rimelig stor del af isdækket. Okay. Du skal simpelthen bare være klar. Har du en TNT-ladning eller sådan noget? Nej. Okay. Oh. Hvor er den? Smadrede mig igennem de her zombier. Så vi kan godt komme i sikkerhed. Kan jeg se, at du fik nytte af mit diamond sword? Okay, vær klar. Vær klar til at sigte lige mod den, der er statue. Nej. Kan du godt se, hvad jeg tænkte mig? Mhm. Kom nu. Tag den nu. Ej, ikke koncentrere jer mig. Dræb den. Jeg lige kan sende det til dig. Ups, i dag se. Okay, nu skal vi bare herind. Velkommen til. Nej, det var fint. Kan du godt genkende det her sted her? Ja, det. Hvad er det? Diamant. Sådan der, så fik jeg den, som jeg kom efter. Hvad fik du? I den der. Hvad kan du bruge det til? Der er en ender portal senere hen, hvor der mangler én enkelt. Hmm. Her er det cola.
Ja, det er ikke så ringende da. Og jeg tror bare, jeg snupper den her, bare lige for... for noget. Boomer? Stop. Stop. Jeg tror bare, jeg spæner. Wow, det går godt nok godt lige nu. Ja, det. Nu kan jeg altså snart høre en tank indkomme. Men jeg er den eneste op, er jeg ikke? Hvad? Jo. Fast! Seriøst, så skubber den mig væk fra dig. Hvad er det? Skal vi også redde Zoe? Sådan der. Okay. Er lige et billede dernede? Måske skal vi også redde ham. Har du brug for det, Dan? Det kan jeg da ikke engang sige nogen som helst mening i. Der er nogle rimelig OP våben her. Ja. Altså herovre. Bare sådan lige for at vise dig dem. Hvordan? Hvad er det? Autosniper. Lækkert. Jeg tror bare, jeg gav mig herhen. Vi ses. Au! Nej. Står bare og skyder på mig. Oh, det lægger alligevel lidt. Hvem er det, der? En anden dyb med solbriller på. Jeg er død. Jeg er død. Lost my life. Okay. Vi vil nu fortsætte, hvor I hurtigt, sådan at I godt kan få gammel den kugle tilbage i livet. Ja, det er så ringe da. Okay, kom så. Yes, fast. Do it fast. Ja, yeah, mister, der er også ikke på ham, at føre hver eneste trin, jeg gør. Der er død, Zoe. Fuck ja. Gå bare videre. Jeg ved det der lige derhen. Du halter faktisk videre. Hvad vel? I får ikke også komme ind. Hvad får jeg brug for? Fuck ja. Jeg tager også den næste. Gå væk. Men der er der stadig en til dig, medmindre de tager en. Jamen, jeg er jo død. Men du kommer til liv igen nu. Ja? Du kommer til liv hver eneste safe house. Nej, hvad fint. Okay, lad os lukke. Ja, ellers kommer der... Så vi træner faktisk ved det her sted her, ikke? Der kommer der engang en tank. Det var seriøst genialt. Så stod jeg bare inde i der safe house og sagde bare, gå væk! Gå væk! Ja. Og det eneste, som jeg godt kunne gøre mod, det var at blive ved med at kaste granater på ham, fordi ellers ville jeg lukke ham ind. Wow, du skadede ham egentlig rimelig meget. Ja, fordi jeg er så god til det her spil. Det var også noget at gøre med, at jeg brugte en sniper, men det... Ja, sniper de rimelig meget god skade. Ah, pis. Kun en lille smule. Mere end mig. Jeg elsker også at bruge millivåben. Åh, oh, yes. Lad os se, hvad vi har her. Hej, Dave. There are zombies, Francis. There are zombies, Francis. Fiskestang. Yes. Nej, hvad? Det kan være et mini-våben. Jeg fandt en gris. Nu er den mistet trynen. Syge svin. Skal jeg bare... Ja! Ah, dø.
shot! Angreb ikke i hånd, kammerat! Den fik du spilleren der også. Jeg kan lige have hende. Den flygte fra mig. Nej, nej, nej. Jeg følger bare efter dig, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ja, de måske skulle have taget den der AK med der. Måh, måske skulle du, ja. Hvor gik du hen? Tilbage. Ja, pis. Og AK og auto shotgun. Kunne ikke det her op? Yes, that way. For AK eller et auto shotgun. Echo. Så fortsætter vi. Cha-cha. Take shot. Jeg nåede ikke engang at tage mig, før jeg så ramte den. Er jeg gået den forkerte vej, eller er du bare langt foran mig? Du går den forkerte vej. Du skal gå ned i trapperne igen. NEJ! NEJ! Kom nu, Skandia! Jeg fucker din stemme fuldstændig op. Kom nu, Skandia! Skandia! Nej, vel? Where are we going? Husk at tage den der indre der, som jeg havde på mig med. Hvor er du den? Hvor er det der? Jamen, du har ikke noget... Jo, der. Og det var vist en potion, var det ikke? Nej. Vil det være sådan, at mit sådan? Ja, ja, okay. Ja, det er den der ej. Okay, godt. Så skal du bare fortsætte ind gennem biblioteket, for der sidder nemlig en stige op. Ja, hvor? Nå, stige. Ja, jeg hører ikke efter. Fint. Wow. Den er. Ja, lige der. Cha-cha. Hav. Okay, det er han ved. I gav mig lov til at blive testet af en smoker totalt, men ham redder I med det samme. Ja. Og jeg er lige deroppe, yes. Åh, slap af, der er mange. Det er fordi, det, der åbenbart er blevet sprunget ud, den der creeper, der er sådan at charge om til at komme. Det er ligesom, når man aktiverer en bil derom. Ja, så kommer politiet. Det er, det er derfor det er politiet. det er vist til højre der. Ja, der. Og så bare op og spire. Og så befri mig. Hop. Hop, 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 hop. Hop, hvad er der i kisten her? Okay, så går vi herind. Så skal du bare tage den i din hånd, og så bare stikke den. Ja, uff, den ja. Så bare stille dig hen mod den. Du ved. Den der. Okay, er du klar? See you, fuck bro. Nå. Skal jeg stå på granite launcheren? Oh nej. Oh nej. I take this shit. Og husk at passe på, når han skyder IV efter jer, ja, og kaster dirtblock efter. Men skal vi ikke også udlægge de der ting der? Jo, det skal vi bruge en granite launcher til. Nå, jeg synes jeg klarer det fint. Okay, kan du godt ramme dem med det? Ja, ja, fordi så prøver jeg bare. Sådan der. Damn. Nej, jeg ramte ikke. Vi skal have den sidste der. Du burde seriøst til at se, hvordan Granite Launcher de ser ud der. Hvad skal du mini creeper? Okay, jeg kan overhovedet ikke ramme. Jamen for helvede. Kom så. Jeg lige lidt. Sådan. Danke. Er det der en til?
Nej. Ved du hvad? Jeg tror, jeg tager minigunnet, for at være helt ærlig. Tænk, der tager en svinger! One more remaining. Hvilken en? Der er sgu da ikke nogen. Jeg tror faktisk, man skulle skyde med Granite Dungeon, for at være helt ærlig. Hvad var det for en, du selv tog? Jeg har ikke brugt Granite Dungeon, jeg har brugt Banaco. Er det nemlig lige det? Det kan være, man skal angribe med Granite Dungeon. I hvert fald? Det ender ikke. Jeg tror, den er bugt for at være ærlig. Nice. Så kan vi kæmpe på den her ældresvækken i evigheder, fordi vi har armo hernede, og vi har våben. Echo. The house tonight. Ta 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 ta. Problem. Jeg tror, vi er fucked herinde. Ja, vi er nok nødt til at dø, fordi det er bugged. Dort. Hvad for et lortespil, du har købt til mig? Du har købt til mig, det er lige meget. Du har bedt mig om at downloade. Nå, han slår med sin hale. Nej, gider ikke. Den gider ikke lidt op. Nej, skyd de andre med det samme. Jeg har nagt dem! Okay, du kunne også bare selv dræbe dig. Genialt. Okay. Den gang skal jeg nok passe lidt bedre på mig selv, og så holde mig til gruppen. Okay, så bruger vi Grenade Launcher, eller hvad? Jeg tror, vi skal bruge Grenade Launcher. Okay. Fordi det mangler bare en, der er der. Okay, jeg har en, der er. Wow, er vi helt tilbage her? Fuck. Vi skal bare sprinte igennem det hele. Og så husker vi, hvor alle tingene er. This way. Jeg skal... Nej, der var ikke nogen fiskesang, jo. Jeg tror næsten, jeg tager ikon for at være helt, for den er den bedste mod Ender Dragon. Hey. Oh shit. No. Åh, så er det slut for den her episode, alle sammen. Håber I godt kunne lide at se med, og nu skal vi give den her video et like. Hvis I gerne vil se mere, kan tage en cookie her. Og med FZ måske også. Og måske også nogle flere maps, altså hvis I gerne vil flere maps, så kan jeg så komme ned i beskrivelsen, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne spille dem. Og ja. Like. Ja, man kan tage en cookie og flere maps. Left 4 Dead. Og subscribe for min del af mig, og jeg vil se jer i næste episode af, hvad jeg nu lige laver. Vi ses her sammen. Og så vil der...